Jeg vil nu gerne lave en holdningsanalyse på dig, Salah. Der vil jeg kigge på dig, mens du står, og så vil jeg høre, om det vil gøre dig noget, hvis du tager t-shirten af. Og det er helt i orden at sige nej, hvis du ikke føler, at det er behageligt. Ja, ikke så er du tryg ved det, sådan lige umiddelbart. Så gør vi det med t-shirten på. Jeg vil gerne bede dig om, at hvis du prøver at komme herhen, hvis du prøver at stille dig her under lampen, prøv at kigge hen over mig, prøv at komme lidt tættere hen mod mig, og så bare stille dig sådan, som du føler, at så står du her. Og nu vil jeg så kigge på dig fra alle sider. Det jeg nu ser efter her ved Salah, det er, at jeg vil finde, at han har ultrahede skuldre, han har elevede skulderblade, og så har han en lille smule en kyfoseret holdning. Ved en holdningsanalyse starter man altså med at kigge nedefra, og der vil vi ikke kunne finde noget, fordi hans problemer de er mere op i overkroppen. Så kigger de på alle de sider. Er det okay, at det lige går rundt? Jeg går lige bag dig, Salah. Ja. Bagfra. Kommer til siden her igen. Yes. Det var det. Du må igen tage plads igen. Jeg vil gerne bede dig om at prøve at tage plads på briksen den her gang. Bare sæt dig ned. Det hvad jeg vil nu, det er, at jeg vil lige prøve at mærke på dine nakmuskler, hvor spændt de er. Så jeg kommer lige til at trykke lidt, og så skulle sige til, hvis det gør ondt. Så jeg begynder at røre nu her. Bare sige, hvis det bliver ubehageligt, så sig til, ikke også? Ja. Og her vil man mærke efter om skelenermusklerne, og man vil mærke, at trapezi er spændt. Det er lidt ømt. Ja. Okay. Jeg vil nu lave en test på dig. Hvis jeg vil gerne bede dig om at prøve at strække armen ud. Ja, så tager jeg fat i her. Nu fører jeg armen tilbage. Og så prøv at kigge over mod mig nu. Kan du føle, at nogen smerte eller noget, der kribler ud i armen? Ja. Det er som om, at det stråler ud i armen. Okay. Fint. Jeg har lige en sidste test, jeg prøver at lave på dig. Det kan godt virke ubehageligt, fordi jeg kommer til at trykke på dit hoved nu opfra. Ja. Hvis du prøver at kigge lige ud. Hvis du prøver at læne dit hoved over her, så placerer jeg mine hænder heroppe på nu, og så trykker jeg lidt ned nu. Gør det ondt, eller har du nogen smerter der? Nej. Den første jeg lavede, det var for at tjekke, om der er afklemning op i skelenermusklerne, og den var så positiv, fordi han kunne mærke, at der kom ud i. Og så den sidste, det er om der er noget knogleafklemning.